Hvad så, gutter og grønner? Spiritone her, og velkommen til Mass Effect 3 gameplay på dansk. Se, spillet er næsten lige kommet ud her. Det kom for et par dage siden, og jeg har overvejet i lang tid at lave noget gameplay på det. Det er umiddelbart ikke noget sådan min sådan game style normal, altså, men det at Mass Effect 3 har det her sådan et RPG element i det, tænkte jeg, at hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Så bare lige sådan for en ting i hvert fald, som I kan se, så kan jeg ikke, så har jeg ikke oprettet forbindelse til EA-serveren. Det er også lige meget sådan lige for singleplayer og så videre, men af en eller anden grund, da jeg prøvede at logge ind, så sagde den åbenbart, at den mail, jeg gerne ville prøve at oprette til, den var allerede brugt, så jeg ved ikke lige, hvad fuck der er sket i hvert fald. Der var et eller andet galt i deres system måske, altså. Det er trods alt også lige kommet ud, så jeg ved ikke, om det er derfor, men altså. Det er så set lige meget. Nu går vi så set bare i gang med spillet. Jeg var lige inde i extras og så ændrer på lyden, fordi at der altid, når man lige starter, så på et nyt spil, så er lydniveauerne altid alt for høje i forhold til, når man laver til når man normalt spiller. Så når man optager, så skal man lige skrue lidt ned for det, så videre. Men vi går i hvert fald bare lige på hårdt med spillet i hvert fald, og så vælger jeg selvfølgelig den her roleplaying ting her, fordi så kan jeg få lov til at ændre lidt i min karakterer og få lidt sådan få lidt sjov ud af spillet også, i stedet for bare combat og sådan lidt af hvert. Jeg tror Spirit Shepard. Commander Shepard, det er vist navnet på sådan den helt overall den her person her, som vi skal spille i hvert fald. Men Spirit Shepard, det tror jeg lyder fint. Spirit of Dawn Shepard, det lyder sådan lidt lidt dumt i hvert fald, men Spirit, den kører vi sgu med. Så og jeg tror gerne lige, jeg vil ændre lidt på mig. Jeg har været inde sådan lige og prøve at teste her, bare lige så se, hvordan det hele fungerer og så videre, både sådan med optagelsen lidt af hvert. Så nu skal I se her. Der var nemlig en her, netop ham her. Ham synes jeg godt om i hvert fald sådan med, hvordan han så ud i hvert fald. At der var kun lige lidt få ting, der lige skulle ændres i hvert fald. Så ligner han meget mig i hvert fald. Synes jeg selv i hvert fald. Der. Og så var det noget med håret her, der lige skulle ændres. Jeg skal lige have lidt længere hår nemlig. Der. Korrekt. Og skal jeg se her. Selvfølgelig, man kan jo ændre på karakteren lige så tosset, som man vil. Så det er jo, der er jo fri. Shit. Nu røg jeg øjenbryn. Det var ikke meningen. Det var håret her, jeg ændrer farven lidt på. Ja, vi lader den bare være sort, men det er normalt sådan orange, hvad hedder det, ikke orange, men sådan brun farve, jeg har. Men det passer, det ser sgu ikke så skide godt ud på den her hårstil her. Så vi holder den sort i hvert fald. Ja, der var selvfølgelig også med øjnene her. Der er jeg i den her farve øjne. Går bare, vi lige skal sådan ændre dem lidt, bare en smule. Sådan der. Vi holder dem til den der farve der i hvert fald. Jeg tror, det er fint nok. Men man kan få lov til at ændre det fuldstændig, som man vælger, ikke også? Altså, så det kan man jo bare lege med, ikke også? Så lige så tos man vil i hvert fald. Men det her, det tror jeg er sådan acceptabelt i hvert fald. Så husk koden der, så kan I også se ud som mig. og ligesom en del af hvad hedder det her roleplaying del her af Mass Effect 3, så kan man altså få lov til at vælge, hvordan man gerne vil være sådan af personen i spillet. Jeg vil højst gerne vil være en vanguard. Det er sådan en, der er med på sådan noget, hvad hedder det, hand-to-hand combat, sådan noget meget tæt slåskamp og sådan lidt af hvert. Den tror jeg vil sejre mest i hvert fald. Jeg er selvfølgelig, hvad hedder det, født på jorden, og jeg ser mig selv som en bare for ego-trip, så føler jeg mig lidt som en krigerhelt. Og nu må jeg se her, selvfølgelig jeg mistede en, men her kan man vælge sådan lidt, hvad man kan beskrive den, man kan beskrive, hvad har jeg, hvordan har jeg det egentlig med, og så miste folk i spillet, eller sådan, hvad jeg vil sige, i kamp og så videre. Så jeg tror bare, jeg tager den her med, at mange, generelt, der står, hvis bare sådan, at det er bare sådan generelt tab af folk i kamp. Det er sådan, det er meget træls for ham. Lad mig se her. Og nu har jeg valgt den alle sammen.
Så det skulle vist være det. Blablabla. Og vi accepterer. Og jeg kan selvfølgelig ikke ændre den efter her, det her punkt her. Men jeg tror også, jeg er rimelig tilfreds med ham i hvert fald. Så kører vi. Så. Jeg har aldrig prøvet 1'eren eller 2'eren eller noget, så jeg glæder mig lidt til at se, hvad det er. 3'eren den har at give. Altså 2'eren den skulle være sådan meget filmatisk-agtig. Den skulle være meget god, altså meget flot-mæssigt. Så jeg spørgsmål om 3'eren den også lever op til det. How bad is it? Bad. We just lost contact with two of our deep space outposts. There's something massive on long-range scanners. Is this what Shepard warned us about? I'd stake my life on it. How long do we have? Not long. I sent word. The fleets are mobilizing. God help us all. Så jamen, det er noget med, at... hvad står der her? Mennesket opdagede, at vi ikke var alene i universet. 30 år senere fandt de et fredeligt sted. Et eller andet sted, galakserne, bla bla bla, de idylliske, de hedder Reapers. Det er nogle maskiner, som er som har ansvaret for at destruere mere end liv af en eller anden, bla bla bla. Og så skal jeg åbenbart redde det hele. Skal jeg redde alt lortet. Jeg nåede ikke at læse det hele i hvert fald, men fuck it. Jeg lærer nok af det i hvert fald. Holy shit, hvad fanden skete? Nå, okay. Jeg tænkte lige på, hvad fanden skete der på det fly der, mand? Nå. Ja. Men vi var i år 2157 eller sådan en stil. Tror jeg, det var. Og der var vi. Haha. Spirit Shepherd. Yeah. Commander. You're not supposed to call me that anymore, James. Mm-hmm. Not supposed to salute you either. We gotta go. The defense committee wants to see you. Sounds important. No. Skal de åbenbart have fat i mig i hvert fald. What's going on? Sorry. Couldn't say. Just told me they needed you. Now. Fuck. De har fundet min kondom under sengen. Anderson. Damn it. Admiral. You look good, Shepard. Maybe a little soft around the edges. Mm-hmm. How are you holding up since being relieved from duty? It's not so bad once you get used to the hot food and soft beds. We'll get it sorted out. What's going on? Why is everyone in such a hurry? Admiral Hackett's mobilizing the fleets. I'm guessing words made it to Alliance Command. Something big's headed our way. The Reapers? We don't know. Not for certain. What else could it be? If I knew that. Okay, nu kan jeg få lov til at svare i hvert fald. Jamen, det er åbenbart de der Reapers, det er sådan... Altså, bare sådan galaktisk fjende nummer 1, eller sådan noget stil. Okay, så jeg kan svare, enten vi skulle have været forberedt bedre, og jeg er klar. Jeg er sikker om det. Hvad ville jeg normalt sige, hvis det var? Okay, Reapers, eller et eller andet kommer. Jeg er klar på det. Jeg er helt sikker på, at det er dem. It's the Reapers, and we're not ready for them. Not by a long shot. Tell that to the defense committee. Unless we're planning to talk the Reapers to death, the committee is a waste of time. They're just scared. None of them have seen what you've seen. We've all reviewed your report, seen the data you've collected. But it's all just theory to us. You've been there, in the trenches, fighting them. You know what they're capable of. Hey, you got something to me? Took away my ship? You know that's not true. The shit you've done? Any other soldier would have been tried, court-martialed, and discharged. It's your knowledge of the Reapers that kept that from happening. That, in your good word? Yeah, I trust you, Shepard. And so does the committee. I'm just a soldier, Anderson. I'm no politician. I don't need you to be either. I just need you to do whatever the hell it takes to help us stop the Reapers. Ooh, hello there, what's up? Ja, spillet det er sådan meget bygget op af meget semantiske... Good luck in there, Shepard. Ja, de bygger op af mange sådan filmscener. Så, okay. Okay. Shepard. Holy... Ashley? Lieutenant Commander? How'd it go in there? I can never tell with them. I'm just waiting for orders now. Admiral? Come on. Okay. Har de haft noget mellem hinanden? Jeg vidste, you know the commander?
I used to. Nå. Okay. Ja, altså, hvis jeg hurtigt kan sige det i hvert fald, så er spillet bygget op af en meget cinematisk sådan scener, så der er altid film og så videre, så det kan godt være, at jeg holder kæft nogle gange, men altså, vi skal jo finde ud af, hvad fanden er, de siger, ikke også? Så jeg har heldigvis... Okay. Shepard. What's the situation? We were hoping you would tell us. The reports coming in are unlike anything we've seen. Whole colonies have gone dark. We've lost contact with everything beyond the Sol Relay. Whatever this is, it's incomprehensibly powerful. You brought me here to confirm what you already know. The Reapers are here. Oh no, the Reapers. Then, how do we stop them? Stop them? This isn't about strategy or tactics. This is about survival. The Reapers are more advanced than we are. More powerful, more intelligent. They don't fear us. And they'll never take pity on us. But there must be some way. Okay, så nu skal jeg svare igen her i hvert fald. Men ja, hvis jeg kan nu også sige det sidste, som jeg gjorde før i hvert fald, så er der mange semantiske sådan, film i, eller sådan videoer i spillet, så nu da jeg har valgt roleplaying, så kommer det til at tage rigtig lang tid det her, fordi at der er meget film, der skal igennem os og så videre. Så. Nå, der skal være en vej. Nu sagde jeg godt nok, at survival det er det, der er vigtigst. Vi kunne også stå sammen. Vi kunne også stå sammen og gøre noget. Det kunne være, det kan jo godt være, at selvom at de er mere, at de er kraftigere, eller de er stærkere og mere intelligente, så kan det være, at ved hjælp af teamwork, så kan det være, at vi kan slå dem ihjel i hvert fald. Men spørgsmålet er også, vi kunne også bare prøve at redde hinanden. Nej, vi kan stå sammen om det. If we're gonna have any chance at surviving this, we have to stand together. That's it. That's our plan? Okay, fit. Admiral, we've lost contact with Luna Base. The moon? It couldn't be that close already. Oh, shit. How'd they get past our defenses? Sir, UK headquarters has a visual. Uh-oh. Hold. Allerede? Wow. Holy shit. Det ser lidt voldsomt ud, det der. Og det er bare... England, tror jeg. Ja. Why haven't we heard from Admiral Hackett? What do we do? The only thing we can. We fight. Or we die. We should get to the Normandy. Uh-huh. Oh nej, nu er de vist allerede her. Shit. Kommer nok igennem vinduet her lige om lidt i hvert fald. Oh my god. Ah, de kom der. Ah, godt. Go, go, go! Oh shit. Åh, der røg lige på mennesker der. Ej. Holy shit. Se, ham der Shepard der, han har oplevet noget, som jeg ikke har oplevet i hvert fald, i toren. Så jeg er sådan rimelig ny til det i hvert fald. Shit. Men vi overlever. Ja, det gør vi da heldigvis da. Shepard! Come on, get up. Se, hvor fanden vi ser ind. Here, take this. We've got to get moving. Jeg tror ikke en pistol, en mindre. Report in anyone. Pistol, den kan gøre noget, Omar. Is that you? What's your status? I can't raise the Normandy. You'll have to contact me. We'll meet you at the landing zone. Anderson up. Så den der pistol, den gør nada mod de folk der i hvert fald. Eller i hvert fald den der kæmpe maskine der. Så spørgsmålet er, hvordan fanden får jeg løst det her problem her? Det er jo bare mig, der skal løse det.